Jeg maler med olie på lærred. Det er for det meste, jeg gør. Men jeg synes, det er sjovt at lege med noget andet en gang imellem. Så laver jeg litografi, og så laver jeg noget blandeteknik og lidt grafik og sådan en gang imellem. Men har du fra starten ligesom valgt, at det skal være malerier, eller er du kommet dertil af andre veje? Ej, men jeg har godt nok, det tager mig lang tid at finde ud af det. Jeg er startet med at uddanne mig som keramiker. Så blev jeg faktisk uddannet porcelænsmaler hos den kongelige porcelænsfabrik. Og så tog jeg til Island igen og blev uddannet væver. Og så, da jeg flyttede til Danmark igen, startede jeg med at male og tog uddannelse på i Aarhus. Og hvor længe siden er det så, at du startede med at male? Det er sådan cirka 20 år siden. Er det så der, du har fundet et leje, eller er der mulighed for, at du måske flytter dig? Nej, men jeg synes, at det er min måde at udtrykke mig på. Det er maleriet. Jeg synes, det er nemt for mig at arbejde med oliemaling på lærred. Det synes jeg passer mig til det. Ja. Hvad er så attraktionen for dig ved alligevel at lave et par litografier? Jamen, jeg synes, det er sjovt at prøve noget andet en gang imellem, jeg har også lavet bronzeskulpturer, og jeg har vævet, og jeg har prøvet alt forskelligt. Jeg har skåret ud i træ, og jeg har lavet patchwork og alt muligt, altså. Det synes jeg er sjovt en gang imellem. Men det er maleriet, jeg er betaget af, og det kan I blive ved med at gøre. Jeg har ikke lavet så meget i skulpturer, så jeg har lavet 7-8 bronzeskulpturer. Så det er alt. Altså alt i alt eller om året, eller hvad? Ja, alt i alt. Så det er bare for sjov, at jeg har ligesom leget med at prøve det. Så jeg kan godt forstå det. Det kommer op i ved med at bruge, ja. Det der sjov. Ja, det kan.